Skal vi køre? Og sige klokken er 8:30 cirka. På vegne af School of Business Social Sciences, jeg gerne byde alle sammen velkommen til den nye sæson af morgenforedragene her på Fuglsangs Allé. Temaet er, som I har set i programmet, hvad skal Danmark leve af i dag, i morgen, om 7 år, om 10 år. Det er der selvfølgelig mange mennesker ved hovedområdet, der har nogle forskellige bud på, og dem har vi prøvet at samle sammen her i løbet af de næste 7 mandage. Det vil være i det her lokale, hvis med en enkelt undtagelse. Jeg er selvfølgelig glad for at se så mange, på trods af regn og trafikuheld og kollektiv trafiksammenbrud og hvad der ellers har været her til morgen. Men det er jo nok sådan, det er mandag morgen. Som I vil kunne se i programmet, så er vi jo nu også blevet en bredere business school. For I vil kunne se, når I kigger ned over, at der er repræsentanter for sådan, og ikke alle de fagligheder, vi har, for det tror jeg ikke, vi kan rumme i 7 personer, men nærmest alle de faglige enheder og institutter, vi har. Så vi kommer noget rundt i landskabet og får nogle svar fra på det spørgsmål, der er stillet, fra noget forskellige vinkler. Jeg kan lige sige, at de her seancer bliver optaget, således at de også vil kunne ses uden for det her lokale. De vil også senere blive samlet og placeret i regi af Danskernes Akademi, så AUTV optager noget, og det vil på et tidspunkt blive redigeret sammen, og det vil I jo kunne finde, sikkert hvis I går ind på hjemmesiden omkring de her arrangementer, hvor I kan gå hen og se det, eller eventuelt vise det til nogle kolleger. Selvfølgelig vil vi gerne have, at I, når I går herfra, også sådan fortæller om, hvor fremragende det var, så nogle af jeres kolleger kan få en mulighed for at komme til en af de senere møder her mandag morgen. Men nu er det jo ikke mig, der skal tale. Det er derimod Thomas Jønsson, som er lektor ved Institut for Psykologisk Institut, hedder det jo. Thomas er, som I kan se, når han kommer op på scenen, ikke så vældig gammel. Han er PhD fra sådan en 6-7 stykker eller deromkring, og så har han været adjunkt ved Psykologisk Institut indtil en gang ved sidste år, hvor han blev lektor ved instituttet. Som, det er klart, Thomas taler som psykolog, og det vi skal høre lidt om her den næste times tid, er noget om organisatoriske fusioner set fra hans perspektiv, det vil sige organisationspsykologiens perspektiv. Thomas er blevet bedt om sådan at forberede cirka 45 minutter ish, så der bliver lidt tid til pingpong bagefter. Det regner med, at du selv styrer, fordi med så kort tid, og det er lidt dumt, hvis okay. Vi skal have alt for mange sprikstalmeister op og ned af scenen og sådan noget. Så værsgo, Thomas. Ordet er dit. Tak for det. Ja. Og tak for en god introduktion, Per. Fordi det er nemlig rigtigt. Min vinkel på det her er organisationspsykologien, og det er jo den del af psykologien, der handler om, hvordan adfærd, holdninger, processer mellem mennesker udspiller sig på arbejdspladsen. Og det er jeg sikker på, at I alle sammen har en hel masse erfaringer med. For mange ledere, så er det måske den vinkel, som man et eller andet sted er mindst trænet i. Fordi de fleste ledere på en eller anden led har en eller anden grad af faglighed med sig. Men det er så den vinkel, vi synes, der er spændende at forsøge at bruge psykologien på. Temaet for i dag, det er jo så fusioner. Og jamen, det er jo brandaktuelt stadigvæk. Per nikker og smiler, og det er jo fordi, at Handelshøjskolen og Aarhus Universitet er jo netop fusioneret, og der er det vel egentlig sådan, at Business and Social Science, som vi hedder nu, jo sådan set har størstedelen af det gamle Handelshøjskole indenunder sig, og det gamle samfundsvidenskabelige fakultet også. Ikke fordi, at det her kommer til at handle mere om det, men det understreger egentlig bare
det her emnes aktualitet. Og hvorfor fusionerer man? Jamen det spurgte jeg engang en leder, jeg tror det var af Deloitte eller KPMG, for ja, det var omkring da jeg blev PhD. Han kom med en lang forklaring, og der er sådan set kun én forklaring, sagde jeg til ham. Det er synergi. Det er den eneste rimelige årsag til at fusionere, hvis I spørger mig. Jeg er i hvert fald ikke sådan helt kommet på andre rimelige årsager. Jeg ved godt, at i praksis der er tingene lidt mere mudret, og nogen bestemmer, at det er en god idé, og så er det en god idé. Men formålet er i hvert fald overordnet set synergi. Og en af de synergier, som man nogle gange ser realiseret, det er stordriftsfordele. Og stordriftsfordele, det kan jo handle om, at man forsøger at nogle administrative ressourcer sammen, således at man kan relativt set spare på administrationen. Det kunne også være, at man synes, marketingbudgettet det var vældig stort, og kunne man da ikke gå sammen om en fælles marketingstrategi. De der dele omkring stordriftsfordele er ikke sådan helt mit felt, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg ser mere på, i hvert fald i givet fald, jamen hvad kunne konsekvenserne være af det her for menneskerne i organisationen, for deres psyke, og hvordan spiller det så sammen i sådan en kontekst. Og det lyder jo rigtig, rigtig godt. Hvis vi lige slår nogle ting sammen, så kan vi lige skabe lidt synergi. Og synergi, det bryder jo sådan set lidt de matematiske love, i hvert fald dem, jeg har lært i gymnasiet og også lidt sidenhen. Fordi synergi, det handler om, at 2 plus 2 skal blive 5. Og I sidder jo sikkert mange af jer og arbejder med budgetter, og jeg er sikker på, at der er mange af jer, der tænker, hvis man lige kunne få 2 plus 2 til at blive 5, så var der i og for sig en hel del muligheder i det. Og tanken er også vældig god. Spørgsmålet er bare, derfor også spørgsmålstegnet, det med synergi, er det et luftsyn? Det er der faktisk et par skribenter fra Harvard Business Review, der har argumenteret lidt for. De hedder Carroll og Murray. I 2008, der kom det, de kaldte for synergiluftsynet, ind på deres liste over de 7 største måder at fejle på, sådan på linje med massiv investering i fejlslagen teknologi, blandt andet. Og et andet spørgsmål, som også er væsentligt at have en mente, det er, kan stordriftsfordele i virkeligheden gå hen og blive stordriftsulemper fuldstændig utilsigtet? Og hvis vi prøver at se lidt på den empiri, jeg i hvert fald sådan lige har kigget på det her, og nu er jeg som nævnt jo ikke virksomhedsøkonom, så jeg går ikke ind og kommer med et længere foredrag om økonomien i det her, men der er i hvert fald nogle opgørelser af nogle af dem, der ved noget om det, som siger, at sådan afhængig af, hvem man spørger, sådan 70%, måske mere, ender i virkeligheden med det her. Altså, det bliver en fiasko. Der er også nogen, der siger, at den største gevinst af en fusion, den ser man, hvis man kigger på aktieselskaber og kigger på børsen, på børsnotering, så er den absolut største gevinst for aktiekursen ud af sådan en fusion der, det er den dag, det bliver annonceret. Ellers, når vi tæller det hele op, gennemsnitligt, så giver en fusion ikke noget. Men dem, der gør de her ting op, de noterer sig også, at det her, de her resultater, de er jo gennemsnitlige. Og det vil sige, jamen for nogen, der går det bedre, for andre, der går det værre. Og så kan man selvfølgelig sige, jamen så har det nok ikke noget med fusionen at gøre. Og så kan vi egentlig stoppe foredraget nu, fordi så kan vi sige, så er budskabet, lad være med at fusionere. Og det er måske lige enkelt nok, eller simpelt nok, skal vi måske hellere sige. Måske for simpelt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at komme lidt ind i, jamen sådan set ud fra de mennesker, der bebor organisationen. Hvis vi zoomer lidt ind på dem, hvad rolle har de?
kunne de tænkes at være en væsentlig, måske afgørende, om man vil? Det er det nok ikke, men i hvert fald en væsentlig faktor for, at en fusion rent faktisk kan lykkes. Fordi man kan også vente lidt om og så sige, jamen synergi og 2 plus 2 bliver 5, og hvad vi ellers snakker om, jamen, det kræver måske netop noget, som mennesker har, og som man ikke kan sætte en computer til. Fordi computeren den vil rigtig gerne have, at 2 plus 2 det bliver 4. Men mennesker har jo en kapacitet, en kreativ kapacitet, en evne til at se kombinationsmuligheder, til at respondere ud fra, hvad der nu opstår i situationen. Mennesker har en evne til at samarbejde. Der er i hvert fald potentiale hos mennesket i et evne til at samarbejde, selv med dem, som vi måske ikke sådan umiddelbart ligner, selv med dem måske, som vi ikke engang tænker ens sammen med. I kan nok høre, jeg prøver ligesom at få jer lidt med på vognen, der hedder, at jamen, måske så skulle man kigge på de mennesker, der er i den her fusion. Fordi hvis vi anlægger det perspektiv, så bliver det et spørgsmål om enten på den ene side, og det er så på plussiden, en integration. En integration mellem de enheder, som man fusionerer. Den integration, hvor man kan sige, at 2 plus 2 bliver 5. I kender også garanteret den reklame, der gik for i hvert fald nogle år siden, med en, jeg tror det var en af de gode danske skuespillere, der havde den her med en win-win situation. Og så har jeg ikke reklameret for nogen i hvert fald. Men integration, det handler netop om win-win. Og det er vanskeligt. Konflikt, det kan vi, hvis vi skal fortsætte i den pseudomatematiske linje, så kan man sige, at konflikt, det er måske når 2 plus 2, det bliver minus 5. For så modarbejder man hinanden. Det har nogle menneskelige omkostninger også. I hvert fald, så længe konflikten ikke bliver håndteret hensigtsmæssigt, for der kan jo være en masse potentiale i, at der er nogle konflikter og nogle uoverensstemmelser. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har haft oplevelser med B-siden, men nogle gange, så har jeg da hørt, at hvis man går sammen med medarbejderne, så kan man godt få øje på noget, man måske ikke vidste før. Så er det sagt lidt forbeholdent. Og der kan jo nogle gange ligge netop en konflikt, og det kan man rent faktisk vokse af. Så konflikt kan blive til integration, hvis man håndterer det rigtigt. Så langt, så godt. Jeg synes lige bare sådan for overblikkets skyld, at vi skal prøve at zoome en lille smule ind på sådan en fusionstypiske beslutningsproces. Og hvis vi starter heroppe i øverste venstre hjørne, så kan vi jo se, at jeg har tilladt mig at sætte topledelsen på som det første. Og hvad er baggrunden så for det? Jamen det er, at en fusion, det er jo en strategisk beslutning. Det vil sige, det er ikke laget af mellemledere på forskellige niveauer. Det er heller ikke medarbejderne. Jeg har personligt i hvert fald aldrig hørt om en medarbejderdrevet fusion. Ikke når det kommer til beslutningen om at fusionere. Det er en strategisk beslutning. Også fordi det er noget, der vedrører hele organisationen, og det vedrører relationen med nogle andre organisationer, og det er topledere, der sidder på den. Når beslutningen så er taget til gengæld, så skal beslutningen implementeres. Det vil sige, at der skal sættes rigtig, rigtig, rigtig mange ting i værks i den her implementeringsproces. Det kan selvfølgelig variere afhængig af, hvordan fusionen konkret ser ud, men i den proces her, der er det ofte sådan, at man ser, her der skal mellemlederne på banen, og her der kræver det også noget af medarbejderne. Og grunden til, at jeg siger det, det er egentlig for lige at anskueliggøre, at på et eller andet tidspunkt, så lander så at sige den her beslutning hos alle menneskene
i organisationen. Først er det en lidt mindre kreds af personer, og psykologisk set vil det være rigtig, rigtig interessant at kunne være en flue på væggen der og se, hvad er det egentlig for nogle processer, psykologisk set, der fører til den type af beslutninger. Sidenhen så udvides det her altså til at gælde alle de mennesker, der er i organisationen, og det kræver noget af dem. Og det er også her, at potentialerne for integration og risikoen for konflikt virkelig bliver omfattende. Og det leder mig egentlig frem til undertitlen på det her foredrag, der hedder, hvordan reagerer mennesker i grunden på sådan en fusionskontekst? Kan vi prøve at få en eller anden diagnostik, eller hvad vi skal sige, af, hvad er det egentlig, der sker op i hovederne på folk, og dermed også imellem folk, når man smelter organisationer sammen? Og jeg vil også gerne prøve at komme med et par ydmyge bud på, hvad kan vi så gøre ved det? Men for at låne lidt fra medicin, så kan vi sige, at vi skal lige have en diagnose, før vi begynder at behandle. Det er vist god latin i de kredse. Det er det også her nu. Hvis vi sådan skal prøve at skitsere på den menneskelige side, hvad sker der egentlig, når man fusionerer? Jamen, i min lille afdeling har vi lavet nogle søgninger på videnskabelig litteratur, og der tegner sig en tendens til, at det, der hedder commitment, det handler om, hvor engageret man er i sin organisation, hvor glad man er for organisationen, hvor meget man synes, man skal forblive i organisationen, have den samme arbejdsplads og lægge sin indsats der. Over en kant, så ser det ud som om, at der er en tendens til, at når man fusionerer, så mindskes medarbejdernes commitment til organisationen. Og det er lidt skidt, fordi når commitment den mindskes, så begynder folk at kigge efter noget andet. Og man kan selvfølgelig sige, det er skidt lige for tiden, fordi der er ikke så meget andet at få. Men det er det måske alligevel, fordi hvem er det, der højst sandsynligt får noget andet? Det er altså de kompetente medarbejdere. Det er dem, der ryger først. Så det er noget skidt. Jobtilfredsheden, jamen der er også en tendens til, at jamen, den ser også ud til at dale i niveau. Og det har jo også de samme konsekvenser. Også bare for sådan noget som motivationen. Stress, ja, det vi kalder psykosocialt arbejdsmiljø, det ser ud som om fusioner indebærer en risikofaktor for, at folk udvikler stress. Og det er heller ikke godt. Der sker også, ser det ud til, nogle mekanismer omkring involveringen af medarbejderne. Og det handler jo typisk om, at medarbejderinvolvering, det er jo noget, som i hvert fald i de nordiske lande og faktisk også i Europa, er på en eller anden led institutionaliseret på forskellige måder. Og når jeg siger institutionaliseret, så er det ikke fordi, at vi taler med udvalg og samarbejdsudvalg og RMR-repræsentanter og hele det formelle system, men også, man har også en individuel modus vivendi. Jeg forestiller mig egentlig, og det er måske en fordom, men jeg forestiller mig egentlig, at alle jer, der sidder her i dag, sådan mere eller mindre uformelt også gør brug af den viden og indsigt, som jeres medarbejdere har, når der skal træffes nogle beslutninger. Altså, man kan ikke vide alt som leder. Man kan heller ikke være over det hele, og det skal man da ved Gud heller ikke, fordi det er også ret nok lige at have en lille smule privatliv en gang imellem. Ellers så kunne man jo være på arbejde 24 timer i døgnet. Og hvad sker der her, når man laver hele organisationsstrukturen om? Fordi det er tit det, der sker. Jamen det er, at ledere bliver måske udskiftet, fordi at man har lige pludselig to af de samme funktioner, så kommer der en ny leder, han eller hun ved ikke, hvem man skal tage fat i og sådan noget. Og af mange årsager, så bliver medarbejderne ligesom lidt overset i den her proces, og de oplever, at ja, vi har faktisk ikke så meget at skulle have sagt længere. Og det er ikke dagens tema, men
det er sådan for at sige det helt kort og groft, det er heller ikke helt godt. For der ligger noget motivationelt i det her. Samtidig så ser vi også, at fusionen opleves som en trussel. Det er også meget markant. Og der sker, og nu kommer vi i virkeligheden til det, jeg gerne vil snakke noget om. Der sker et fald i det, der hedder identifikation med organisationen. For ligesom at få det ned på jorden, det ved jeg ikke, om der lykkes med det her. Men jeg har fundet et meget godt eksempel her i et blad, jeg fandt på nettet, der hedder Samarbejde. Det passer jo rigtig godt på temaet i dag og sidste år. Og der var der et interview med en direktør, jeg tror det var for et boligselskab, og jeg tror ikke det har nogen særlig betydning, for jeg tror det han siger, det er noget, der bliver meget oplevet. Men det der er vigtigt lige at vide, ham Bo Christiansen, der han var altså blevet direktør efter fusionen, sådan I lige kender konteksten. Og det han sagde, det var, jamen medarbejdergruppen fra de her to tidligere selskaber, de havde forskellige rutiner, men ikke nok med det. De var også vant til forskellige former for ledelse. Og det ene sted arbejdede man meget selvstændigt, mens det andet sted var man vant til, at man skulle lige have en underskrift fra lederen, så at sige i hvert fald, måske overført betydning, man skulle have accepten for, at jamen, det er det, vi gør. Og resultatet var, naturligt, siger Bo Christiansen, at det var meget svært at blive enige om for de her medarbejdere, hvordan i verden skal vi overhovedet løse de her opgaver. Og endvidere så siger han også, at det var ligesom om, der blev skabt en dem og os kultur, i stedet for den vi-følelse, som er en betingelse for, at man lykkes med en fusion. Og den her vi-følelse, det er rigtig, rigtig meget knyttet til det, vi kalder organisatorisk identifikation. Og det vil jeg godt sige noget om. Fordi det er et, man kan egentlig sige, det er en bestemt vinkel på den menneskelige ressource. Det er en bestemt psykologisk retning, det her. Det siger noget om vores psykologi på nogle områder. Og så er der en hel masse ting, som det så ikke siger noget om. Men det her, det siger måske noget, der er helt essentielt i sådan en fusionssituation. Samtidig så er det også den teori, der hedder social identitetsteori, det er også en af de teorier, som er voldsomt godt empirisk underbygget. Og det kan vi jo godt lide her på stedet, at der er solid forskningsmæssig forankring i det her. Man kan sige, at selve det at bruge det her på fusioner går tilbage til en gang i 90'erne, og det er faktisk ikke særlig gammelt sådan i forskningsmæssig forstand. Der er ikke sådan vildt mange undersøgelser af det her. Jeg vil et slag på tasken vil være sådan en 10-15 undersøgelser, der har på en eller anden led involveret det her, der handler om fusioner, og det er ikke sådan super meget. Men der er noget. Der er noget, og det skal vi da også prøve at kigge på. Den her teori, den blev udviklet i 1970'erne af en belgier, tror jeg, der hedder Henri Tajfel, hvis jeg udtaler det rigtigt, og så en enten brit eller en australier, der hedder John C. Turner. Og i starten, det var sådan nogle laboratoriefolk, sådan nogle socialpsykologer, der rigtig godt kunne lide at sætte folk ind i nogle laboratorier, og så udsætte dem for et eller andet, og så se, om kan vide, om de reagerer på det, og hvordan gør de så det. Og det er den måde, den her teori er bygget op. Den er simpelthen udviklet i dialog med de eksperimentelle resultater, og sådan i løbet af sen 80'erne, 90'erne, så begyndte man så at sige, okay, nu kan vi få folk til det her ind i laboratorierne, men opfører de sig så overhovedet sådan her ude i den virkelige verden? Og det fandt man ud af, det gjorde de nogle gange. Det gjorde de ofte, hvis man spurgte om det rigtige. Det som social identitet, det egentlig handler om, det er, for det første, er det en del af vores identitet. Det vil sige, hvis jeg spørger jer om, hvem er du? Jamen her i Danmark, så er det jo sådan, at noget af det første, man siger, det er selvfølgelig sit navn. Og så hvis man ikke selv siger det, så bliver man ret hurtigt afkrævet, og hvad laver du så?
Og hvad siger det? Jamen det siger noget om, at netop vores arbejdsmæssige identitet er noget, som vi snakker om, i hvert fald her i Danmark. Så der, hvor du arbejder, det du laver, det er altså en del af, hvem du er. Og den her teori, den arbejder så med, at dem vi er, dem vi anser os selv for, den måde vi præsenterer os og for andre, det er også delvis, selvfølgelig er vi os selv, vores unikke person osv., men vi er altså også en del af en hel række grupper. Og med grupper, det kan sådan set være alt fra, hvis man nu er ingeniør, jamen så er man faktisk i den gruppe, der hedder ingeniør. Hvis man er mand, så er man i den relativt store gruppe i verden, der hedder mænd, og omvendt. Hvis man er kvinder, så er man i den relativt lidt større gruppe, hvis nok marginalt, der hedder kvinder. Og de der grupper der, det er jo noget forunderligt noget. Jeg plejer, når jeg underviser i det her, lige at bede folk om, alle jer, der bruger briller, prøv lige at række hånden op. Ja, godt. I er jo allerede en gruppe, og hvis I tænker over det, så er I jo, så har I ligesom et fællesskab. Hvad er det, der adskiller jer fra de andre? Det er brillerne. Og hvad vil det sige at være en, der bærer briller? Jamen, i skolen, der var man måske en brilleabe, hvis man havde det på det tidspunkt, ikke? Nu er det så blevet helt smart at have briller, vist nok. Og I kan godt høre, når man begynder at tænke på den her måde, så indsnævres den måde, man ser sig selv på, til den gruppe. Og nu er det en fuldstændig arbitrær gruppe. Og det er også en gruppe, som før I kom ind, der var det overhovedet ikke en relevant gruppe. Fordi der handlede det sådan set om, at man havde et stykke glas, der gjorde, at man kunne se noget. Jeg skal til jer, der bruger briller, og har, som jeg har fremført som et eksempel her, lige sige, at jeg bruger altså også briller nogle gange, men lige nu har jeg kontaktlinser i. Så jeg er sådan en form for bastard, lige pt, mellem dem, der ikke bruger briller, og dem, der bruger briller. Og det er ikke rigtig så rart identitetsmæssigt at være sådan en bastard, fordi hvor hører man sig hjemme? Men grunden til, at jeg siger det her, det er, at den her teori går altså ud fra, at det, den gruppe, vi tilhører i situationen, men også selvfølgelig over længere sigt, betyder noget for, hvordan ser vi os selv, men også, hvordan ser vi på andre. Og det handler om, det er, vi kan stille os selv det spørgsmål, hvem er jeg? Og når vi siger social identitet, så kan vi måske nærmere sige, godt, hvem er vi? Hvis vi nu lavede det eksperiment og satte alle dem, der bærer briller herover, og alle dem, der ikke bærer briller herover, så tror jeg ret hurtigt, vi kan finde ud af, hvis vi gik herover i brillegruppen, så kan vi sige, briller, det signalerer klogskab, belæsthed, elegance, design. Mens herover, så kan man hurtigt finde ud af at sige, ja, briller, det er jo sådan en form for handicappet. Det er nogen, der skal hjælpes lidt, og de er ikke fra naturens hånd udstyret med det, der skal til for at klare sig her i tilværelsen. De kan være heldige, de er født på det her tidspunkt, fordi så kan man da få nogle briller. Og den situation her skildrer rigtig, rigtig godt nogle af de dynamikker, der kan opstå mellem grupper, også når man fusionerer. Fordi man kunne så vælge at køre ting længere ud og så sige, godt, nu fusionerer vi de her to grupper. Og de skal så lave en vurdering af, om det er godt at bruge briller eller ej. Og så har vi balladen, ikke? Der skal ikke ret meget fantasi til at forestille sig, at det vil blive vanskeligt at være enige om det. Hvad for et produkt, der skulle komme ud af det. Der er nogle begreber i det her. Der er rigtig, rigtig mange begreber. Og jeg har valgt at sætte det lidt ned til det absolut basale. Man taler om social kategori. En kategori, man tilhører. Man tilhører dem, der har briller, eller dem, der ikke har briller. Man tilhører, for mit vedkommende, Aarhus Universitet, eller Business and Social Science, eller Psykologisk Institut. Og så ved man det. Men noget af det, som eksempel med brillerne, også her var lidt designet til at skulle sige noget om, det var sådan set også nemlig noget med status, social status. Hvilken gruppe har den største sociale status?
Og det er der, med status, der mener vi så, at man er selvfølgelig klar over, at jeg er en del af den her gruppe. Men man begynder også lidt at spekulere på, er det nu helt godt? Godt at være i den her gruppe? Er det bedre end de andre? Og det tror jeg, der er nogle meget automatiske processer, at når vi bliver sat i en eller anden situation, så vil man gerne, identitetsmæssigt, så vil man gerne vide, jamen er det her godt? Så vi laver den her evaluering, og der bliver tit koblet en følelse på. Jeg tror, da jeg sagde, at briller signalerer de her gode ting, så sad mange af jer med briller og blev en lille smule glade. En lille smule stolte, måske også. Det er da egentlig meget godt, jeg har briller. Og da jeg gik over i den anden gruppe, så og sagde, at det handlede sådan set om nogle meget værre ting, ikke? For at tage det perspektiv på det, så forestiller jeg mig, at en del af jer med briller blev en lille smule kede af det, måske lidt vrede endda. De her evalueringer vækker en masse følelser i os. Og følelser, det er jo sådan noget, der kan være meget vanskeligt at kontrollere det, og også sådan noget, som er med til at give verden kolorit, men det er i hvert fald med til at styre os rigtig meget. Og det, nogle af de her ting, det er noget af det, der kan være med til at vise de følelser, som er involveret også i en fusion. Det, der sker med det her status her, det er jo, at man går ind og arbejder med det, vi kan kalde den sociale agtelse, den sociale selvagtelse. Ens, skal vi sige, sociale selvværd. Og jeg tror ikke, jeg behøver at komme med så mange argumenter for at sige, at det med selvværd, det er altså noget helt centralt for os mennesker. Selvværd, det er noget, som vi arbejder på at sikre, at vi har i tilstrækkelig omfang. Det er også noget, vi arbejder på at sørge for at få noget mere af, hvis vi har behov for det. Og det er der en masse psykologi om, og det vil jeg sørme holde mig fra, fordi ellers så når vi da ikke videre i dag. Men for lige at summere op, social identitet handler om, hvem er det, vi er? Vi kategoriserer os, vi sætter os selv i en eller anden given kategori, social kategori. Vi sætter også de andre i nogle andre kategorier. Og der ligger en masse stereotype forestillinger om, hvis jeg er i den her kategori, så er jeg sådan her. Og hvis du er i den kategori, så er du i hvert fald sådan en der. Det ved jeg fra erfaring, alle jer, der er sådan, I er sådan. Det hedder jo fordom, det hedder jo stereotyp tænkning, og det findes. Og hvad sker der så, når vi fusionerer? Fordi vi har jo en eller anden idé om, hvem er jeg, når jeg er på arbejde, og måske også nogle gange, når jeg ikke er på arbejde, men hvem er jeg som en del af den her organisation, måske som den her, en del af den her afdeling, måske som en del af det her team. Der trækker vi netop noget social identitet fra, og noget selvværd, noget status. Og fusionen går sådan set ind og ryster lidt ved den her kategorisering. Fordi hvem i alverden er vi så, når vi lige pludselig er i en fusioneret organisation? Det er jo en helt anderledes organisation, og det får man jo som regel også at vide fra topledelsen. Nu skal vi se det her som en ny start. Det her, det er en helt anderledes organisation. Så man ryster lidt ved det psykologiske fundament også for det her, når man introducerer organisatoriske forandringer over en bred kamp faktisk. Men måske i særdeleshed også en fusion. Noget af det, som der virkelig også kommer på spil, noget af det, man kan blive usikker på, og der er måske også nogle af de undersøgelser, der viser, at fusionen opleves som en trussel mod en. Det er jo så, jamen hvis vi er lidt usikre på, hvem er vi så nu? Så kan man i hvert fald måske se på, hvad status har man så? Og når man lige er fusioneret, i hvert fald måske de første nogle år, så klynger man sig måske til, jamen jeg var en af dem fra den blå organisation. Og nu er vi så godt nok i en grøn organisation, fordi vi fusionerede med de gule. Men jeg er jo stadigvæk en af de blå. Og der
får vi rigtig, rigtig meget status af, fordi vi er blå, det ved i hvert fald, hvad der var. Og det var faktisk rigtig, rigtig godt. Så jeg har noget social status. Og dem fra de gule, de skal tage sig sammen, fordi vi er dem fra de blå. Der er de samme processer som med brillerne her, ikke? At der sker den her sociale kategorisering, der sker en status, og der sker altså igen noget arbejde for at opretholde den her sociale status. Og så kan man jo så, eller man kan lige lade tankerne gå lidt tilbage i tiden, det tror jeg vi alle sammen kan, til for eksempel Spies og Tjæreborg. Kan I huske, da de fusionerede? Ja, det ligger lidt tilbage. Men der var jo en gang, hvor Janne Spies, hun var i Se og Hør konstant. Det er ikke sikkert, at jeg lige er målgruppen, men på det tidspunkt, der var det jo faktisk Spies, der købte Tjæreborg. Og hvad tror vi så, at det betød? Kunne det ikke være lige meget, hvem der købte hvem? Tjæreborg, de skulle da bare være glade for, at de overhovedet blev reddet, for det gik faktisk ikke særlig godt med Tjæreborg Præstens firma der på det tidspunkt. Det var sådan set derfor, de blev købt. Men for medarbejderne, der var det sådan, at det har jeg hørt i hvert fald rygter om, at medarbejderne hos Tjæreborg og græd over det her mere eller mindre. Det er ikke sikkert, der var tårer, men de var kede af det, fordi nu havde konkurrenterne vundet. Den statuskamp, der var før, den konkurrence, der var, også den økonomiske konkurrence om at være det bedste rejseselskab, var jo nu tabt fra deres perspektiv. Omvendt så siger historien jo så, at dem, der så var ansat hos Spies Rejser, de åbnede lige champagne. Også den dag måske. De gjorde det i hvert fald den dag. Og det illustrerer egentlig det her fænomen, nemlig hvad er det, der sker med den sociale identitet, med folks status, med folks reaktioner på en fusion. Og så kan man selvfølgelig sige, at det bliver jo stort set altid meldt ud fra start, at det her, det er en fusion mellem ligeværdige parter. Jeg har personligt ikke set nogen fusion, hvor det er meldt ud, at dette er en fusion, der sker mellem et dårligt selskab og et godt selskab. Vi tager det med, fordi det er lidt synd for dem. Det bliver næsten altid med ud, det er ligeværdige parter. Og det er selvfølgelig for at sikre et ordentligt samarbejde fremadrettet. Men i praksis, så opfatter folk det jo mere som nogle uligeværdige parter. I eksemplet med Spies og Tjæreborg, det kunne også være Vestas og Nick Mikon, det kunne være Mærsk Air og Stirling, måske i særdeleshed Mærsk Air og Stirling. Der har jeg i hvert fald hørt nogle historier, som er ret grufulde i virkeligheden omkring samarbejde mellem de der to gamle. Tit så er det jo uligeværdige parter, fordi at det handler jo ofte også om opkøb, det handler jo også om, hvem klarer sig egentlig bedst på markedet. Der er en masse faktorer, som man går ind og vurderer, også som medarbejder, for at finde ud af det her med det status. Hvem har egentlig højst status her? Så der vil i praksis næsten altid være en eller anden form for skævhed eller difference i den status. Og det sætter jo så gang i, som jeg har sagt, noget arbejde, noget psykologisk arbejde med at få håndteret den her statusforskel. Og fra dem i den ene organisation, som så har den lave status, den lave sociale status, også i deres egne hoveder. For den enkelte leder eller medarbejder, der er der jo to muligheder, eller der er tre muligheder sådan set i hvert fald, for hvordan man kan forsøge at håndtere den her situation. Det er jo ikke så rart. Vi skal huske på, at det her det handler om, det går ind i deres sociale selvværd, deres selvagtelse. Og en mulighed, det er at sige, fint nok, det jeg vil gøre, det er, at jeg vil forsøge at komme ind og blive en af de andre. Være en af dem, som tilhører den anden gamle
organisation. Man forsøger at gå solo og løsrive sig fra det, man kom fra, hvis man nu var fra Tjæreborg, for at bruge det gamle eksempel. Så vil man sige, fint nok, nu vil jeg så være en spistype. Og måske prøve at komme over i en afdeling, hvor der er flest spiser. Og de spisfolk, der er, dem snakker jeg mest med. Og det Tjæreborg, det var også noget skidt, ikke? Og det kan man sådan sige til dem. Og så kan man forsøge at komme over i højstatusgruppen. Det kalder man for en individuel mobil strategi. Og det handler sådan om, at jamen, man går solo, man forsøger at disassociere sig med den gamle lavstatusgruppe, og så prøver man at være ligesom en af højstatusgrupperne. Det kan være meget vanskeligt, fordi dem i højstatusgruppen, ikke, som så er det andet gamle fusionerede del der, de ved sådan set godt, hvem du er. Og de kender hele kulturen, de kender alle koderne, de der kommunikative koder, som vi bruger til at vise, hvem vi er. Så det er ikke altid, det er helt nemt. Strukturelt, organisationens struktur kan også gøre, at det kan være fuldstændig umuligt. Og så står man jo lidt og er slået tilbage til start. Hvad kan man så gøre? Jamen, man kan jo gå sammen med alle de andre, fordi det lykkedes ikke som enkelte individ at blive en del af de andre. Så nu er vi så en del af den her gruppe i stedet for. Og der har man sådan to muligheder, hvis man nu mener, at man kan forsøge at få rettet lidt op på det her, og forsøge at udfordre den anden gruppe, og måske prøve at få fremført og fremmet det synspunkt, at jamen, vi gamle Tjæreborg-folk, vi er faktisk mindst lige så meget værd, som jeg spiste, selvom det var jer, der købte. Og den der dynamik, den kan foregå meget, meget konkret nede i det samarbejdsmæssige, at jamen, det kan jo være, at man som gammel Tjæreborg-medarbejder måske lige sørger for, at når spismedarbejderne skal sælge en rejse, eller hvad ved jeg, så jeg vil lige ved at sige, kunne man jo lige hive stikket ud, eller give dem en dårlig telefon. Eller der findes rigtig, rigtig mange muligheder for at sikre sig, at de der gamle spisfolk, de lige kommer lidt ned af hesten. Ikke? Samtidig så kan man jo så virkelig forsøge at indpiske i sin egen gruppe, at nu skal vi sørme op i gear, fordi vi skal nok vise dem, hvad det er, det handler om det her. Det er ikke altid det her, det er særlig nemt. Også fordi, jamen, ofte så er den højstatusgruppe, der er, det er tit en dominerende gruppe også, ikke? Det var Spies, der købte. Der var ikke nogen tvivl om, at det var Janne Spies, der var chef for det her foretagende. Det var ikke Tjæreborg præsten. Og så videre, hele vejen ned i geledet. Står man jo så der som Tjæreborg-person, ikke, og tænker, at ja, okay, det lykkes ikke alt for godt det her. De er simpelthen for stærke, den her gruppe. De er for magtfulde, de har for meget med sig, de er for privilegerede. Og så begynder man at arbejde med at redefinere og sige, jamen, vi er også gode nok alligevel, bare til noget andet, end det handler om. Vi i Tjæreborg, vi er mere sociale måske. Vi er dem, der holder de bedste fester. Så på den måde, så er vi alligevel bedre end dem. Der sker sådan en redefinering, ikke? Af hele situationen, hvad der er vigtigt. Og den der proces har rigtig mange ansigter. Grundlæggende så afspejler det jo en eller anden form for alligevel afmagt. Fordi det lykkes ikke rigtigt at blive noget, og så må man ty til det her. Der er ingen tvivl om, at højstatusgruppen vil gøre, hvad de kan, for på den, hvis der kommer sådan en åben konflikt, så skal de nok få banket det her ned. Det vil være deres motivation. Men hvis de møder den her redefinering, hvis nu Tjæreborg folk kommer og siger, jamen vi holder nok alligevel de bedste fester. I er måske bedre til at arrangere rejser, men vi holder så de bedste fester for personalet. Ikke? Så vil der være sådan en storsindhed hos spisfolkene siger, ja, det er I. Det kan I tro, I er. Der er I godt nok bedre end os, hva'? Så der er sådan en overbærenhed, som egentlig bare forstærker de forskelle på de reelle dimensioner, de relevante dimensioner, som der er. Og det her fremmer ikke samarbejde. Det fremmer ikke integrationen. Det fastholder nærmere i en eller anden konflikt, men det får så bare forskellige manifestationer, det her. Over tid, sådan som jeg også har forklaret det, så er der noget, der tyder på,
at de faktisk tager den her, skal vi sige, proces med, at medarbejderne først ser, kan vi, betyder det her så, at vi kan få noget mere status som en del af højstatusgruppen. Og det kan det måske ofte ikke. Så tyrer vi så til de her strategier her med enten at konfrontere ud i gruppen, som vi kalder det, altså højstatusgruppen i det her tilfælde, eller redefinere situationen, redefinere identiteten. Jamen det var sådan lidt en historie om diagnostikken i det her. Hvad er det, det er for noget, ikke? Og det, der jo er målet, det er jo det her. Og nu kan man ikke rigtig se det på skærmen, men der er lidt forskellige farver her. De her de to glade her, de kommer fra hver deres tidligere firma i den fusionerede. Og det her er sådan fusioneret. Det handler om, det mål der er, det er at få medarbejderne til både at være stolte af, hvem de var før, men også at være stolte af, hvem vi alle sammen er nu i den nye organisation. Fordi det er her, nøglen til integration ligger. Hvis vi kan identificere og arbejde ud fra de værdier, positive værdier, de kompetencer, de gode egenskaber, som hver især findes i de to fusionerede dele, så er der basis for integration. Hvis vi kan få det til at hænge sammen i et fællesskab, uden at miste det, der var, så er fundamentet for en integration til stede også op i hovedet på folk identitetsmæssigt, fordi så vil man som Tjerborg kunne sige, ja, nu er jeg så medlem af den her fælles organisation, som desværre hedder SPIS, den burde måske hedde SPIS Tjerborg, eller ST-rejser, eller et eller andet. Det er godt, jeg ikke er inden for marketing, kan jeg godt høre på mig selv. Og det var godt at være, vi fra Tjerborg, vi har nogle ting at komme med. Vi kan noget, som de ikke kan i SPIS. De kan så nogle andre ting, men vi kan noget. Og vi kan også noget i det her ST-rejser. Det er også et godt sted. Det er også status. Og der er også en vigtig del af. Og hvordan kan man så stimulere det her? Ja, der er i hvert fald et bud. Ja. Dels så kan man sige, det kan være en rigtig, rigtig god idé at prøve at få medarbejderne med i det her. Fordi vi ved også, at jamen, en medarbejder, der er med, føler sig også som en, der er med. En respekteret del af den her organisation. Det signalerer altså, ja, din identitet, den er også her. Du er en af dem, vi kan regne med. Du er en af dem, der betyder noget. Du har noget status. Så det er i hvert fald et redskab, man kan forsøge sig med. Det er heller ikke et universalt middel på nogen som helst måde. Der er masser af vanskeligheder her. Men det, at medarbejderne oplever, mellemlederen for den sags skyld, noget indflydelse på, hvordan tingene skal forme sig, det kan have en effekt. Det er rigtig, rigtig vigtigt at tænke rigtig, rigtig meget i retfærdighed her. Fordi hele humlen i de her statusuligheder er jo også til dels retfærdighed. Hvordan kan vi både behandle SPIS og behandle Tjerborg medarbejderen på en rimelig retfærdig måde? Kommunikationsmæssigt kan man altså også sætte ind. Jeg tror, at hvis jeg skulle have givet et råd til Jan SPIS, dengang var jeg ikke særlig gammel, det må man sige. Så det var nok ikke klogt lige dengang, men var det smart at kalde det SPIS? Var det nok ikke, for det signalerer altså en statusforskel. Og på den måde er det hele vejen igennem kommunikationen, at man kan arbejde med, hvilke signaler sender man egentlig om status. Ledelsesmæssig støtte, det er også en vigtig dimension, i hvert fald i forskningsfelt, som jeg sidder i. Og støtte her, det handler jo også om netop at have den forståelse af de forskellige dele af organisationen, både lavstatus, men også højstatusgruppen. Vi skal huske på, integrationen, hvis vi går tilbage her, handler netop ikke om, at vi skal tage noget fra højstatusgruppen. Vi skal ikke tage status fra højstatusgruppen. Vi skal sørge for, at lavstatusgruppen får noget mere. Det er ikke et nulsumsspil. Så får vi ikke den integration.
Men ledelsesmæssig støtte, jamen, det kunne jo være, at hvis der er behov for nogle kompetencer, som dem fra lavstatusgruppen, altså den anden organisation, simpelthen ikke har, jamen, så skal de måske have det, og de skal måske have tid til at udvikle dem. Det kunne være en måde at støtte mere håndgribeligt, ikke? Så der skal måske sættes en lidt anden indsats ind i forhold til kompetenceudvikling af medarbejderne her. Bare for at nævne en. Hvis man er i stand til at opnå det her, så er det sådan, at folk lærer faktisk, man får i højere grad det, man kalder for en lærende organisation, når folk i organisationen identificerer sig med organisationen. Så jo større social identifikation, jo mere læring på kryds og tværs i organisationen. Så det var i hvert fald nogle håndtag, man kunne forsøge sig med, og på baggrund af den diagnostik. Så kan vi jo håbe på, at med tiden, så bliver de her spor visket ud, der kommer nye medarbejdere til, og konflikten bliver løst, og så kan vi måske over tid fortsætte som et stort hele identitetsmæssigt, så er vi samme organisation. Men det tager noget tid, og får man ikke det her håndteret, så kan de her spor altså være i rigtig, rigtig mange år. Jeg har hørt eksempler i det var selvfølgelig gymnasiekontekst, hvor der var nogle ledere, der sagde, jamen de kæmpede stadigvæk med nogle af de her processer, som ikke blev løst helt tilbage til gymnasiereformen, og den blev altså vedtaget i 2004 og trådte i kraft 2005. Og det her, det er for nyligt. Så det kan godt betale sig at forsøge at arbejde med det her. Ja. Fortsat god dag, men jeg tror, vi har tid til et spørgsmål, hvis ikke jeg tager meget fejl. Og ellers så vil jeg godt love, at jeg vil også gerne blive her lidt efterfølgende, hvis der skulle være nogen, der havde nogle mere individuelle kommentarer. Ja? Ja, altså vi er kollegaer i erhvervsudvalget, også arbejder i Roskilde Bank. Ja. Det er den største krise der. Ja. Og det direktøren, som på sagde, var, at vi skal gøre jer selv til den grønfag til medarbejderne. Og det er faktisk holdt den fast på Titanic, som jeg brugte af billedet engang. Hvorfor forlader ikke Titanic, inden det rammer isbjerget? Det var jo medarbejdernes loyalitet. Ja. Og som en glæde ved at være sammen. Ja. Så kunne man ikke sige, at man ligesom en fodboldhold skal træne en virksomhed, før den fusionerer, så er de i topform, som han sagde, at de er salgslæggende, simpelthen fedt ja. Til den her fusion. Jo, men nu ved jeg ikke, hvor meget fusion der lige var i den situation. Nej, men de lagt sammen med Spar Nord og... Ja. Ja, det er rigtigt. Det er jo købt op. Ja, det er rigtigt. Ja. Jo, jamen... Det kan da være en strategi, altså jeg mener jo personligt, at man skal sådan set tænke det her ind ret tidligt. Fordi de her processer, man sætter i gang, de løber altså over tid, og de får en måske en selvforstærkende effekt også. Ikke? Det, der jo kan være risikoen her, ikke? Det er jo selvfølgelig, at man så faktisk får stimuleret den der gamle identitet hos Roskilde Bank. Ikke? Sådan, at når de så kommer over i Spar Nord, så får de ikke lavet den der win-win. Men omvendt fortaler jo så, at det er jo rigtig positivt for dem, at de ligesom har en eller anden grad af, skal vi sige, overskud, eller i hvert fald mere, end de havde fra starten af som udgangspunkt. Ja. Jeg tror, det var dig først. Ja, nu er du jo selv ansat i universitetsfeltet, og... Det er vel det felt, hvor der er flest fusioner, der foregår i Danmark i dag. Har du nogle idéer om, hvad er udfordringen i den sociale identitets sammenvægning, som skal foregå inden for det felt? Det er jo individualister, der skal lægge sammen til en social forståelse. Ja, ja, det kommer lidt ind på, hvor man er i øvrigt. Det er også universitetet, Aarhus Universitet er jo temmelig stort, for eksempel. Ikke? Har du tænkt dig på Aarhus Universitet? Nej, det. Ja, der bliver spurgt, altså der bliver lagt op og sagt, at universiteterne er det område, der PT fusionerer mest. Per Balser og Overgaard og jeg ryster lidt og siger, hvad er det nu lige det, vi
her på stedet har vi jo egentlig lagt nogle retninger ud og sådan nogle ting, ikke? Så det er måske mere eller mindre overstået det rent praktiske. Men der er andre universiteter, siger du, og hvad kan udfordringen være? Jamen, der vil være rigtig, rigtig mange udfordringer. Hvis spørgsmålet er, hvis præmissen holder, at der er mange individualister i sådan en organisation, så er der måske en lav grad af identifikation, og så kan man sige, at så betyder en fusion måske faktisk ikke så meget, så længe den enkelte person, så at sige, stadigvæk har sin lille celle, hvor vedkommende er chef, så at sige. Ikke? Altså, hvis det ikke indebærer de store forandringer for den enkelte person, som er individualist, så behøves det ikke at betyde så meget ifølge den her. Men det er måske også en urealistisk situation, ikke? Fordi en fusion indebærer bare forandringer, og de forandringer, de rammer også den enkelte person på et tidspunkt. Så jeg tror, selv enkelte personerne vil begynde at tænke lidt mere kollektivt. Det kan være, at de ryger ud af deres celle, ned af elfenbenstårnet, og så over i den næste elfenbenstårn, og så spørger kollegaen, hvad synes du egentlig også, det her det er noget værd noget, eller hvordan går det med det? Så tid bliver vigtigt. Tid er vigtigt. Tid er vigtigt. Og hvis vi tog den der meget forsimplede proces der, så er det jo en, der foregår typisk over relativt lang tid fra beslutningen er taget til den sidste ændring er skabt. Og det er vanskeligt at komme med noget mere præcist, men jeg vil så sige, at præmissen om, at der er mange individualister på universitetet, behøves ikke helt nødvendigvis at være rigtigt. Jeg tror, det er meget forskelligt, alt afhængig af, hvilket fagområde man er i. Der var en dernede, ja, og så der, ja. Jeg vil gerne spørge om, hvad du har noget data eller forskning på, de virksomheder, som får taget godt hold om det her, at de har nogle bedre opfattelser, som tjener bagefter? Jamen ved du hvad, det glimrer faktisk lidt ved sit fravær. Altså, forretningsmæssigt har jeg ikke... man kunne godt forestille mig, der var sådan nogle best practice cases. Det er ikke lige umiddelbart nogen, jeg er kommet omkring, når jeg har søgt på den her måde inden for det psykologiske felt. Men jeg har ikke søgt specifikt på det. I forhold til best practice, så vil jeg nok sige, at best practice kan have nogle udfordringer i forhold til, at organisationer måske er lige så forskellige, som mennesker er. Og det, der virker i en organisation, behøves ikke nødvendigvis at virke i en anden. Best practice er ikke altid noget, man bare sådan kan... Men jeg forstår udmærket motivationen. Ja. Der var et spørgsmål heroppe. Tak for godt indlæg. Jeg vil gerne spørge, i forbindelse med det allerførste slide, hvor det er strategisk beslutning omkring, ja, at man skal fortsætte funktionen, der synes jeg mange gange, at man mangler og vi siger, værdisætte de faktorer, du så viser på det sidste slide. Hvad koster et medarbejder med Siemens? Hvad koster det? Hvad koster det? Man er meget god til at lave en omkostningsbesparelse på at sige, at vi kan spare sådan og sådan og sådan, men man er ikke så god til at lave beregning på, hvad det koster ikke at give medarbejderne lige til. Nej. Og så tænker jeg også, at en vigtig ting, som måske ikke lige i min verden har skrevet godt nok, det er den tidsfaktor, der rent faktisk skal til, for det er den strategiske niveau, ikke altid har den der fornemmelse for, hvilken form for tid, der skal til, for funktionen er i mål. Ja. Er der nogen, der målsætter det i forhold til din erfaring? Det har man ikke set så meget på endnu i det litteratur, jeg har kigget på. Også fordi, at jamen, der vil jo også givet være sådan kontekstuelle forskelle. Altså, i nogle organisationer går tingene meget hurtigt, og nogle er meget store og tunge osv. Og men omkring tid, så kan jeg måske alligevel sige lidt, fordi noget af det, jeg har selv været med til at foretage en undersøgelse af fusion her i Danmark, og noget af det, som der blev diskuteret rigtig meget med lederne, det var jamen, netop den tidslige timing i det her. Hvor lang tid, hvornår skal man træffe beslutningen, og hvor lang tid skal der så gå fra beslutningen af træffen, til vi rent faktisk flytter sammen, hvis det er det, man gør, ikke, eller effektuerer den nye struktur. Og
Jamen jeg tror, det man egentlig skal tænke på, som en del af sådan en strategisk beslutning, skal man måske ikke så meget tænke på en bestemt tidsperiode. Man skal prøve at kigge lidt på og prøve at forberede sig. Hvor meget kan vi egentlig nå at planlægge? Og der kunne jeg da så måske opfordre til, at man netop konsulterede med nogle af de medarbejdere, mellemledere og hele vejen ned, for at prøve at få et indtryk af, hvad vil det her egentlig tage? Fordi den risiko, der er ved at sætte fusionen meget lang tid ud i fremtiden, jamen, det er så der, så må I ligesom mentalt være forberedt, og så ikke rigtig gøre mere. Det skaber en stor uvished hos medlemmerne af organisationen. Og hvis der er noget, der også er skidt, så er det altså uvished. Vi mennesker, vi har behov for i nogenlunde grad, måske i varierende grad, at vide, hvad er det, der sker med mig fremadrettet, og vil jeg kunne håndtere situationen. Som der også er fundet, så er der altså mennesker, der ser fusioner som en trussel. Og hvis man så melder ud, jamen om et år, eller om et halvandet år, eller om et halvt år for den sags skyld, der er der altså en fusion, så har man allerede der skabt en uvished. Så det, jeg egentlig ville anbefale, det var nærmere at sige, nu starter vi allerede nu en fusionsproces med de her milepæle, der skal nås, og med de her planer for at få planerne på plads. Og omkring uvished, så kan man jo så i øvrigt sørge for at minimere uvisheden. Hvis der ligger afskedelser og sådan noget, så er det typisk ikke noget, folk er glade for at gå og vente på. Det var en enorm usikkerhed. Og det er helt sikkert også ødelæggende for den commitment, der er til organisationen. Det vil sige, genrisikerer man, at de dygtige medarbejdere smutter, fordi det her det. Det blev et langt spørgsmål. Jeg ved ikke, om der var noget, der ikke blev dækket. Godt. Ja. Ja. Det er lige fedt budvej, hvad der er indflydelse. Ja. Og det, vi ofte ser, det er, at du svære på, at lave en. Yes. Og hvis det så er to stærkeste konkurrenter, så har der jo været nogle fælde, eller mellem de to. Ja. Og nu skal medarbejderne så have indflydelse på fusionen. Ja. Hvad er det for nogle parametre, du mener medarbejderne får indflydelse på? Jamen, sådan en, du har fuldstændig ret, sådan en involvering af medarbejderne, det kan jo blive en helt fantastisk arena for slagsmål mellem de der to gamle dele der. Og der tror jeg virkelig, man skal kombinere det med den næste punkt, som hedder retfærdighed, ikke? Der skal man være meget, meget opmærksom på, at det netop ikke bliver brugt af, det vil typisk være højstatusgruppen, fordi det er dem, der har mest at komme med, sådan set. Om ikke andet så i en eller anden generel forestilling, at det er sådan. Og det giver dem jo et fortræn rent magtmæssigt, rent indflydelsesmæssigt. Og de vil helt sikkert være motiveret for at sikre, at det i hvert fald ikke indebærer, at de andre får mere. Det er der i hvert fald, det er en klar tendens i det her, så du har fuldstændig ret i risikoen af det. Så der må man simpelthen som leder trække på alle sine ledelsesmæssige diplomatiske evner, men i særdeleshed være så meget bevidst om, jamen, hvordan sikrer vi retfærdigheden i det her? Fordi hvis det nu er en, man kan bare tage en helt simpel illustrerende eksempel, ikke? Vi siger, nu stemmer vi om det her, ikke? Og højstatusgruppen, de er så hvad ved jeg, 150, ikke? Og lavstatusgruppen, de er 25, så er det jo indlysende, hvad der sker. Ikke? Og det er lige præcis det, man så skal prøve at tage højde for. Når jeg siger medarbejderindflydelse, så er jeg egentlig lidt fortaler for, at man også bruger medarbejderindflydelsen til at få nogle forskellige input. Prøv at finde ud af, hvor er det, de er henne, de forskellige. Hvad har de af gode idéer? Hvad har de af idéer, der måske ikke var så gode, men alligevel var et forsøg, ikke? Kan vi få et bedre billede af situationen ved at høre forskellige, og så egentlig bruge det som en form for forhandlingssituation, hvor et mål med enhver forhandling, det er jo win-win igen, ikke? Så der, man kunne måske se medarbejderinvolvering netop som sådan en motor, hvor vi kan få tingene frem på bordet. Og når vi så får tingene frem på bordet, så må vi så sige, jamen godt, hvordan kan vi tage hensyn til lavstatusgruppen på det, som der er vigtigt, at de skal og de kan, og hvordan kan vi få lavet nogle løsninger, der også inkorporerer højstatusgruppen, sådan at de ikke mister status. Kan man nå dertil,
jamen så vil man også forstærke identifikationen med den nye fusionerede enhed. Så der ligger et potentiale, og jeg er meget ydmyg og ved godt, at det er meget krævende, og det er meget vanskeligt, det her med at involvere medarbejderne. Men der kunne ligge noget potentiale i det. Ja. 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 Der er nogle helt bestemte spilleregler, som du nævner, ikke, og der er nogle helt bestemte vilkår, når man er børsnoteret, ikke? Ja. Ja. Men jeg vil så egentlig lige nævne, fordi hvis der er nogen, der ikke kunne høre det, så bliver der sådan lige, for at oprise kort, så må du lige korrigere, at for eksempel i vindindustrien mellem Necmikon og Vestas, som jeg vist var inde på, så er der jo, når det er børsnoterede selskaber, nogle helt specifikke regler for, hvordan skal det her gøres. Og der er også nogle helt specifikke procedurer for due diligence og sådan nogle ting. Og det er en strategisk beslutning. Det er altså ikke noget, man sender til høring inden, fordi det er noget, som... om ikke andet, så er der jo fondsbørsreglerne, ikke? Altså, de skal være de første, der får det at vide. Det er ikke noget, børsmæleren skal gå og spekulere i på rygtebasis og sådan noget. Det er der jo rigeligt af i forvejen. Og det sætter nogle bestemte rammer for netop det her. Men altså, et eller andet sted, så kunne jeg da godt være fortaler for, at man lavede en meget målrettet indsats ved hjælp af ens HR-afdeling, på at finde ud af, jamen, på den menneskelige side, hvad sker der egentlig her? Hvad kan vi forvente, at der skal se? Hvad skal der tages højde for? Hvordan kan vi håndtere det? Sådan at det ikke bliver så, i så høj grad bliver brandslukninger, ikke? Du nævner sådan, det er turbulensen. Og det er jo et super godt billede fra vindindustrien, på det, der nemlig jo så foregår efter den beslutning der, ikke? Og jeg tror, at det bedste, man kan gøre at gribe i, det er igen så at få en kompetent HR-afdeling eller eventuelt nogle eksterne HR-folk ind til at hjælpe. Altså det er jo interessant nok, at man bruger vældig mange ressourcer på due diligence, som jeg forstår er en meget økonomisk, juridisk størrelse. Men i den proces omfatter det meget lidt af den menneskelige ressource. Og i hvert fald her i Danmark, så bryster vi os af, at den menneskelige ressource er forholdsvis vigtig. Fordi udover vindkraft, så har vi ikke så mange overvarer. Og der er en del olie, men... Ja. Ja. Men god pointe. Godt. Ja. Jeg tror også, vi skal videre med dagens program. Tak for det.